Nu har vi en sommersituation, hvor der ikke er behov for varme i huset, men kun behov for varmt vand. Solfangerne har derfor prioriteret at opvarme varmvandsbeholderen, som det også sker i et traditionelt solfangeranlæg. Når varmvandsbeholderen er varmet op, vil et traditionelt solfangeranlæg stoppe, og vi vil gå glip af en stor energiproduktion. Med kombivarmeanlægget er vi i stand til at udnytte denne energi, idet vi lader den overskydende energi fra solfangerne køre ud i jordvarmeslangerne, hvor vi hæver temperaturen i slangerne og lagrer energi i jorden. Når huset igen har behov for varme, har vi en højere indløbstemperatur til varmepumpen til rådighed, hvilket på samme måde som i vintersituationen betyder et kraftigt nedsat elforbrug til varmepumpen, og dermed en højere COP-værdi. Vi er således i stand til at opmagasinere energi i jordvarmeslangerne til senere brug, og vi nedsætter dit energiforbrug meget kraftigt. Målinger viser, at varmen kan opmagasineres i flere måneder i jorden. Du får derved markedets laveste energiforbrug og højeste COP-værdi.